Hej alle sammen. Så er det tid til årets seniorafslutning. Det bliver torsdag den 2. april kl. 18. Det koster 150 kroner per mand at deltage, og det koster også 150 kroner for jeres vedhæng, påhæng eller hvad I nu vælger at kalde det. Vi vil rigtig gerne se så mange af jer som overhovedet muligt, og tilmeldingen sker til max. Vi glæder os til at se jer alle sammen, og håber I får en dejlig aften.